skal der ligge et universitet ude på hånden. Så stort er det. Så stort er det, tænkt. Ja. Det bliver aldrig færdigt. Nej, nej. Det må man da ikke håbe. Nej, nej. Men de hugger og sprænger løs i klippen over. Ja, det gør det. De er også kommet langt. Ja, man kan godt se, at der sker noget. Men altså, det er jo som de mange andre entreprenente amerikanere projekter, ikke? Så der, så kan man jo komme og betale for at se, hvis der sker noget. Det, det, alting koster. Selvfølgelig. Vi synger Bob Dylan også. They will charge you a dollar to see it. Altså skoven. Kommer så langt. Betyder det i USA, alle danske, alle store monumenter og nationale symboler i USA er skabt af danskere. Den får I senere. Men det er de. Og danskerne har betydet utrolig meget for Amerikas udvikling. Blandt andet den mest kendte Jacob A. Riis, kender de fleste, som er storby socialistfotografen i New York. Og så pludselig har vi altså en kvinde, som fotograferer indianere på et reservat ude i absolut midten af ingenting, set fra en hvid synsvinkel i Idaho. Mm-hmm. Pocatello, Idaho. Og jeg har altså en god veninde i som arbejder i Washington på National Archives. Og det er hende, der bringer historien til mig. Ja. Fordi hun har udgivet mange fotobøger, og hun har brugt en masse billeder. Hun havde blandt andet ansvar for alle de billeder, hvor man ikke vidste, hvem der var på billederne, eller hvem der havde taget billederne. Så sidder hun på Shoshone-reservatet i Pocatello, og så ser hun pludselig billedet, hey, det her billede kender jeg. Og så går hun op, og der står B. Renstedt på. Og så går hun op og siger, hvem? Har I flere af dem? Nu har vi alle sammen hjemme i skuffen, fordi hun har fotograferet alle vores bedste forældre i årtier. Tilbage i 1890'erne, må det så være, deroppe. Og gået totalt i glemmebogen. Det var sagen. Og Bea Renter, så finder hun så ud af at arbejde baglæns. Og her er kvindens, altså hendes historie i sig selv er fantastisk. Nå, men det vi så snakker om, det er, at hun har blandt andet arbejdet for missionen derovre, altså vel den bedste mening. Og der er sådan nogle før- og efterbilleder, så ser man jo indianerne fjer og bue og pil og det hele. Og så ser man den lidt næste fase, hvor de bliver klippet og sidder i jakkesæt og slips, ikke? Og bliver pæne borgere. Og så var det det, vi kom til at snakke om, også fordi Hans har lavet, han har godt nok slettet et par af dem. Tumpen derovre. Den der, du malede over. Jeg har kopi af den, så du får lov at lave den igen. Ja. Men nogle af de der sammenstød, og så tænkte vi på, at det kunne være spændende at lave det også i et mere mobilt medie, altså for at have alle faserne med, hvor man kunne gå ind. Altså dels kunne der være faste... Jeg har lavet en masse indianerportrætter i år. Ja. Så det er både, altså det er både fra efter gamle fotografier og ud fra fantasien, jeg brugte Stig blandt andet som model, og forskellige folk. Du kunne også sagtens gå for at være indianer. Du var nok reinkarneret, du var sådan lidt indianer. Who fucking knows, ikke? Ja. Altså, hun er nordmænd, så noget om det. Ja, men nordmændene, de var... De var der før Columbus. Det er god nok. Nå, jamen, der er det der med den røde, der kommer over, ikke også? Vi er del af en indianerstamme, der overlever også. Hvordan var den historie? Den er jo god. Hvordan var det? Du kan huske altså noget, det der. Den der med man har fundet... Jamen, altså, vi ved jo i dag, blandt andet Crazy Horse er jo blåøjet. Han var jo blond og blåøjet, ja. Blond og blåøjet, og fuldstændig ren. Altså, der ligger bare nogle gener, der er indover. Helt sikkert. Helt sikkert. Men det, så i virkeligheden er vi også afkodet i deres byggestil ude på østkysten, op nordpå i, og jeg kan jo ikke huske, hvad stammerne hedder deroppe. Det er dem, det er Haudenosaunee, det er dem, vi kalder irokesere. Aha. De har langhusene, som minder meget om. Mm. Ja, vores selvske mytologi er også minder om nordisk mytologi på en anden måde, ikke? Og det samme med West Pacific Coast, Indiana, Ida og Tinklid, hvad fanden de hedder, altså om dem til Borg, ikke? Ja, ja. Stig satte mig i kontakt med en West Pacific Coast Indiana, der hedder dem til Borg, som har været i Danmark, hvor Træske er meget død. Han har lavet skulptur sammen med Holstebro. Ja, jeg lavede for udsmykning i Holstebro, nogle 35 vognskulpturer, hvor han var inviteret. Men som også var en del af den samme idé, som vi ville lave nu, med at lave sådan en cross-cultural samarbejdsprojekt. Men jeg tror sådan en tesen om you and me is one, eller andet romantisk. Men jeg tror, en af pointerne, med eller uden strygere, jeg tror, en af pointerne er rigtig god, at arbejde i et medie, så det kan ligge
Altså, det var noget af det, vi snakkede om, at det kunne være spændende at lave interaktive billeder. Altså, bruge nogle af dem, og så kunne du gå ind og... Ja, så kunne du se deres forfædre. For eksempel se forfædrene, se nogle af deres historier. Simpelthen klikke ind og gå ind i et rum inde bagved, som så igen kan... Ja, så du kan både male, du har jo friheden både til at male, hvordan de så ud engang, og hvordan de kommer til at se ud. Ja. Og så er det en helt konkret familiehistorie, du følger, samtidig med, at du laver en link mellem alle animistiske kulturer i verden, groft sagt. Mm. Og så har du den der, samtidig den der two culture konflikt, altså det moderne vestlige samfund, sammenstødet med landet. Og Buffy har jo, er jo med i det her også. Ja. Hun maler jo, vi skal prøve at se nogle af hendes, hun maler, Painting with Light. Hun har været en af de første, hun er jo rigtig computerkunstner også. Ja. Hun er, altså, lige så traditionel hun er, var jo hun, en af de første, hun er den første, der har produceret en hel CD på Mac hjemme i stuen, og så sendt den direkte til studiet. Altså hun er jo en, og det er jo, hvor mange gik imod det her, som it's the new smoke signal. Nu har de jo isoleret folk på alle de her små reservater. Nu er internettet er virkelig en gave for at binde folk sammen igen. Og så laver hun, hun arbejder også netop ud fra nogle gamle fotografier, som hun så maler på, så får hun dem printet ud i nogle formater, der er større end Hanses. Og så arbejder hun videre på dem. Ja. Og så laver hun sådan noget fotokrom, altså det er enormt, enormt fantastisk. Mm-hmm. Så derfor, hun synes, det er rigtig spændende også, og vil gerne være med. Og det vi så snakker om, kunne være, at hvis vi så kunne få et par andre lokale kunstnere, vi har snakket om ham med Patchen, eller nogen fra reservatet, som var efterkommere af nogle af dem på billederne, for at skabe noget sammenhæng i historien. Mm-hmm. Det ligger meget op af jeres idé, sådan som jeg forstår. Og der synes jeg, det er fedt at tage balineserne ind over, fordi de også er animister. Ja. Først og fremmest i forhold til de ganske vist hinduer, ikke? Men altså selv, man kan sige, at den animistiske tankegang, den er så tyk, ikke? Og alle de andre religioner, der så ligger ovenpå Indonesien, de er sådan tyndt færdigt i virkeligheden. Det er det, der duer. Hinduer. Hinduer. nej. Stig for fanden. Men hvorom alting er, ikke også, så synes jeg, det kunne være skægt at lave de der links her, ikke? Og så lave sådan en lille trup, der rejser rundt med det der, ikke? Altså nogle gange, når vi laver planer, siger, så bliver det jo kolonorme, ikke? Ja. Men nu du siger, we are all one. Ogalala, Lakotaerne har jo den her saying, Mitakuya, Oyasin. Mitakuya, we are all related. Ja. To all my relations, eller noget, ja. Der er jo nogle fantastiske kunstnere ude på reservatet. Ja, det er. Der er rigtig meget med. Hvis det var noget, vi kunne være interesseret i at arbejde videre med. Og så kan man sige, at Pine Ridge er nok... Joe Pulliam. Husk hans navn. Joe Pulliam. Joe Pulliam. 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 Ja. Pulliam. Joe. Pine Ridge er interessant, og formentlig også fordi det har en... en såkaldt signalværdi. Altså udover det er et fantastisk sted, så kan man sige, at det er jo med Route 9 i 71. Mm-hmm. 71. 71. Hva? 71 til 74. Yeah. I was wounded, had wounded me. Nå, det hedder Redbone, ikke? Redbone, ja. Yeah. We were all wounded at wounded me. You and me. Men det er jo både en politisk og spirituel stærking. Har I set Thunderheart? Thunderheart. Tordenhjerte. Mm. Det er et must af flere grunde. Hvad er det for en film? Det er en... jeg skrev en bog om Leonard Peltier for mange, mange år siden. Uh-huh. Det var ham, der røg i spil og blev for... Og sidder stadigvæk, ja. Jeg fik lov at besøge ham, da han sad i Mærke. Jeg har besøgt ham i Mærke, jeg interviewede ham i Mærke. Ja. Det er en spændende historie i sig selv. Mm-hmm. Men Tordenhjerte er en fantastisk film med et stjernegalleri. Ja, nu er jeg ikke så god til at bruge stjernenavn, så nu kan jeg selvfølgelig ikke. Men det kommer. Men det er Peltiers historie. Ja. Og det er Pine Ridge's historie om uran og det spændende der. Det er jo skide spændende. Men prøv at høre. Mm. Hvem har produceret den? Det har Robert De Niro. Okay. Er den blevet vist i USA? Nej. Nej. Ej, men de er jo er fordi, så ved at skide bukserne skræk over det, der foregår derude. De vil jo så nødig have opmærksomhed derude, fordi der ligger lag af dårlig samvittighed
Og selvfølgelig også den der med, jamen altså, vi skal jo redde vores ansigt, ikke? Altså, når man rent politisk, det er så rødden, man tror, det er løg. Og det er trist. Tragisk. De prøvede jo også at lave nuclear waste dump derude. Ja, men altså ude i The Badlands. Ja, fordi der kommer ikke så mange alligevel. Så lad os lige begrave lort. Nej, men altså, tvangsforflyttede man jo så også den, der var der, ikke? Så man kan sige, at vi vil jo gerne have noget holdning ind i det her også. Så derfor vil det være fint at tage nogle steder, der hvor der kommer noget. Der er fået lort en ting. Det er bare sådan, deres vand derude er jo i varierende grad forurenet af uranium. Og det er over hele reservet. Nå, men det var bare lige sådan en... Mm. Altså, det er virkelig, altså, dump lorten. Det er... Flot. Ja. Nu siger du Black Hills. Der skete jo, jeg var på Russell-tribunalet i Rotterdam i 81. Hvor Means-brødrene, kender du dem? Ja. De var nede, og... Dennis Banks. Og Dennis Banks, ja, var der også. Jeg har været til soldans med Dennis Banks. Har du det? Ja. Fantastisk. Det, der er rigtig interessant, var jo, at der var der lige faldet, i 1980 var der faldet en dom, højesteret i USA, hvor man langt om længe havde taget en beslutning omkring jorden i Black Hills. Mm. Og der ligger en højesteretsbeslutning, hvor højesteret medgiver, at det er deres land, og at det blev taget uretmæssigt fra dem. Mm-hmm. Så der er kun én ting at gøre. Nej, giv den erstatning. Og så udregner man, at på det tidspunkt, og den her retssag har i princippet kørt siden 1800-tallet, ikke? Ja. På det her tidspunkt, der skulle de så have, havde man regnet ud, der kostede en acre, altså en tynd land, den kostede 40 cent. Og så gangede man op, og så fik de så, blev det regnet ud til lige knap 500 millioner. Som de så kunne hæve ved kasse 1. Ja. Nej tak, sagde de. Vi vil have vores jord tilbage. Og så holdt Ted Means, lillebroren, han holdt en pragtfuld tale ned. Det var ham, der refererede. Kendelsen var ret ny på det tidspunkt. Mm. Og så sagde han, nu skal I høre her. Den højesteretsdom er jo interessant af principielle årsager, for den siger jo rent faktisk, at det er okay at stjæle. Og når man så har stjålet, så bestemmer man selv, hvad erstatningen man vil give. Altså, hvad er prisen? Ja. Så nu har jeg forklædt jer, han så, med den dom i hånden, næste gang I kommer til USA, så går I ind i en stormagasin, så snupper I en computer eller et eller andet, og så går I op til kassen og siger, dem vil jeg godt give en dollar for. Ja. Det var jo princippet i det, ikke? Ja. Så man kan sige, at der er jo nogle fine perspektiver i at få den dimension med. Ja. Også. Men Hanses idé, eller vores idé, men Hanses koncept, det er man kan, det med at gå ind og lave de der kreative processer, og især få fat på, der må gerne være nogle fyrtårne, som det hedder i sproget, altså nogle kendte folk, der går med af den ene eller den anden grund. Men pointen er, at det er rigtig fint at aktivere nogle rødder og nogle lag, også børn, og få projekterne til at leve, så du får den der blanding af flygtighed og... Og det bliver og det fortsætter. Ja. Og der er der mange ting, man kan knytte an til, eller koble sig på. Mm. Vi lavede seminar i Island i 89 i anledning af 10 år for det grønlandske hjemmestyre. Der lavede jeg udstillingen med indianer, hvor Buffy var med op og lavede seminar i Island. Det var en fantastisk inspiration. Altså, for gamle hun var jo konsumtion, der er nærmest 70. Prøv lige at gå ind. Hende Bob Dylan, de er lige gamle. Ja. Og det var jo Bob, der var den første hjælp. Okay. Der var han en lille smule mere kendt, da hun kom fra reservatet med sin guitar i hånden til New York. Ja. Og hørte ham, og så hørte han hende, og så sagde han, du skal lige møde. Ja. Det var, de har kendt hinanden lige siden. Så der mødte hun Pete Seeger og John Bass og alle de der. Hele bandkoret. Ja. Hele kor, ja. Og Leonard Cohen. Ja. De har holdt sammen lige siden. Ja. Hvad skal vi tage billederne fra Smithsonian, eller har du billederne, Stig? Fra hvad? De der billeder, vi skal lave. Vi skal lave noget show, eller hvad siger du? Med de gamle billeder fra Smithsonian.
Hvad er det for, må jeg ikke høre? Ja, du snakkede om hende, der lavede det. Nå, der... Ja, Benedikte Brindsted, ja, op fra... Ja. Fra ja. Ja, ja. Altså, er det udgangspunktet, du snakker om? Altså, det var et af dem. Det er kun fordi, det er sådan en konkret ting, fordi det er sådan en fantastisk historie. Altså, det i sig selv fortæller en historie om, ja. Hvordan man... Mange i den bedste mening jo har forsøgt at hjælpe dem ved at kristne dem, ikke? Mormonerne var jo de værste, men de gjorde det trods alt i en god mening, fordi de mente, at indianerne var den 11. stamme fra Israel. The lost tribe of Israel. Ja. Så derfor behandlede de dem pænt. Ja. Mormonlederen hed Brigham Young. Mm-hmm. På reservatet hed han Catch Them Young. Det gjorde han, det var stor fornøjelse. Jo, men i den bedste mening, de tog dem og sendte dem på away school, ikke? Så de klippede og lærte en ordentlig sprog. Men altså, det er, man kan sige, det er måske også lidt mig, der er lavpraktikeren, fordi jeg ved, at det man kan gå, altså en ting er, hvis sådan nogle gamle flippere, som også får en vild idé, så kan man være heldig at finde nogen. Men med noget af det her, der kan man gå både til Kulturarvsstyrelsen, man kan også gå til nogle af museerne og kulturfondene og fotografforeningen og få noget støtte og hjælp, fordi der er noget fotohistorie i det her, som er hammerspændende. Det burde der jo være. Ja, det er. Det burde der være. Og derfor jeg er det fint, du arbejder. Fonde og ja. Søgt fonde og ikke fået en skid. De eneste, der har støttet en lille bitte smule, det er faktisk BUPL's okay. Kulturfond med lidt kroner. Men det er jo fordi, det er børn, og fordi vi gør noget for nogle børn, ikke? Se, i Seattle ligger der et museum, der hedder Nordic Heritage Museum. Mm-hmm. Der er ikke mange indianere der, men det kan vi lave om på. De har så samlet nordisk indvandrerhistorie op, og jeg lavede en udstilling, der hedder Drømmen om Amerika for Nationalmuseet og Moskva her for mange år siden. Og da den var færdig, så kom den derover som en randudstilling, men de beholdt den. Så hørte jeg kanaler, at nu har de skrabt penge sammen til at bygge et nyt museum. Jeg er i gang med et rigtig spændende projekt i Alaska, jeg laver. Jeg tager afsted her om 10 dage. Vi laver dokumentarfilm om en Inupiat og Wensen-indianer deroppe. Mm-hmm. Det er allernordligste, men det er en anden historie. Men i den anledning var jeg derovre, og så var jeg der en uges tid. Fordi jeg ville jo gerne have, at de ikke bare skrottede, som alle andre gør i udstillingen. Men så siger de, hallo, den skulle kun være her, hvor vi gjorde den til permanent, og vi har sådan set tænkt os, at nu vil vi have den med over i den nye. De har skrabt 50 millioner dollars sammen på et nyt museum. 2014. Hun siger, der er simpelthen ingen, der laver sådan. Det er så old school, den måde, I har bygget museer på. Og der har vi nemlig blandt andet gjort det, at vi har taget et af Jacob Riis' fotografier fra en baggård og bygget det op i en til en. Hvem gør det? I et rum til stort som det her. Vi har simpelthen lavet hans fotografi. Ja. Det skal vi så arbejde med. Det var så også en af tankerne, at vi kunne have et fysisk rum, der så bliver til et virtuelt rum, hvor man kan gå ind, og så sker der noget i rummet, mens vi gør det. Mm. Men tilbage til de der Nordic Heritage Museum. De var så for fanden, de billede hænger sgu derovre nu. Kan du huske, du malede den der skibskatastrofe med den her fugl? Albatros? Nej, det er efter. Ja, det skal jeg lige have. Det har jeg sgu da glemt alt om. Ja, det har du glemt alt om. Men kan du ikke huske, både du og Maria var ude at hjælpe? Først på indianudstillingen, men så var du også ude at hjælpe på... Nå, ja. Og det er jo der, jeg fandt de to billeder, som du siger, Maria har malet. Jeg ved, du var med til det. Ja. Men de der to billeder af Jacob Riis. Nå jo, det kan nu kan jeg godt huske. Ja, det er nemmer lidt. Ja, det var til Drømmen om Amerika. Ja. Ja. Det, der er så underligt. Var det 83? Hvor fanden var det? 84 på Nationalmuseet, 85 her i Aarhus. Okay. Men der er de der 1000 fantastiske historier, som det her er en del af. Der sker der i 1888 en mærkelig begivenhed, fordi to af det danske rederi. Tårn. Den randbåndet til... Ja. Tårnmaleri. Nej, i 1888 rederi, altså helt tilbage. Geysir og... De her islandske navne, fordi de var omlagt i 1000 år for Islands tilbage. Hvad hedder rederiet? Det er flot, jeg kan huske det. Ja, det var ligegyldigt. Men ud for Newfoundland sejler to skibe sammen. Eller det ene bliver bedre, end det andet. Geysir går ned med næsten
vand og mus. Der er nogle få, der bliver reddet derfra. Og det vil jo svare til, at to SAS-fly flyver ind i hinanden. Ja, det er sådan en tidlig Titanic. Ja, den er på en måde værre end Titanic, ja. Fordi Titanic, det er jo et isbjerg. Her er der to skib fra samme rederi, ja, som sejler ind, og de er, vejret er okay. Er det immigrantskib begge to, eller hvad er det? Ja, det er meget, ja, der er mange immigranter på, men der er så også almindelig trafik og godstrafik. Det andet, det var hovedskibet. Det kommer tilbage. Det er også lige meget. Og den, det er så lavet den her udstilling. Jeg lavede den her udstilling. Jeg stod for den, der var bunker af håndværkere og design med. Så samlede så de her, jeg sad på tegnestuen, og så siger jeg, har det her oplæg, vi skal læse. Så fordeler vi opgaven. Og så siger den her begivenhed, den satte sig spor, folk turde ikke sejle efter den periode. Og så er der så en sød pige, Karin, der siger, den vil jeg gerne have lov at lave. Så kommer hun ind til mig bagefter, og så siger hun, jeg er nødt til lige at sige, hvorfor jeg gerne vil lave den. Ja, hvorfor det? Ja, for min, det må så være, oldefar var kaptajn på Geysir. Hvad? Hvor, det har du ikke. Hvorfor siger du ikke det? Jamen, det er sådan lidt, det er ikke sådan noget, vi snakker meget om i familien. Der var sådan noget, det var ikke så godt, det der skete. Ja, okay. Så banker det på min dør. Jeg boede ude på badeværelset. Jeg er så meget vild med mænd. Så kommer den store Peter ind, og så siger han, Stig, jeg har sådan ting, jeg vil gerne lov at lave den der til selv. Det kan du ikke, fordi jeg lige den har Karin fået, og hun har en god grund til det. Ikke så god som min, siger han så. Min oldefar, han var kaptajn på det andet skib. Det var en løgn. Det er fandme rigtigt. Okay. Siger, det er ikke sandt. Men siger, nu har jeg givet til Karin, ja, det, men skulle I to ikke snakke sammen? Det var ikke, der var vigtigt, men nu kommer hele pointen i historien. Er så, at vi så går i gang med den, så kommer Karin, så siger hun så, kender du historien fra Karen Bliksen? Nej, det gør jeg slet ikke. Så siger hun, fordi Karen Bliksens far udvandrede til Amerika. Og boede i Wisconsin blandt indianer deroppe. Og Karen Bliksen har en halvsøster, en indianer, der er gamle Dinesen spredte jo sin sæd på reservatet. Dem kender de, og det er dokumenteret med, ja. Altså vi ved, de er deroppe. Da han sejler over Atlanten og ud for Newfoundland, der lander der en duehøg i riggen, og landfugle på vand, det kan han fortælle mere om. Albert, det er sjældent. Det er meget sjældent. Den var blevet blæst væk derfra, den var simpelthen så træt, den kunne ikke andet. Den sætter sig op i riggen, og straks er der en dum udvandrer, eller indvandrer, der vil skyde den. Og der er sømænd, jeg ved godt, det er bad luck, altså. Don't do that. Don't do that. Don't shoot an albatross. De får så jaget den her fugl ud, men den flyver, den er simpelthen for træt, så den kommer tilbage anden gang, og så skyder han. Men han, den når at komme væk og flyver, men den er så ramt og vender tilbage og sætter sig tredje gang i riggen og falder ned på dækket. Og så går Dinesen selvfølgelig hen og tager den og konserverer den, fordi det, han samlede, han havde en fantastisk fuglesamling. Den historie fortæller Karin mig, ja. Og så siger hun, og jeg ved, hvor fuglen er. Jeg siger, hvad? Det er da for vildt. Nej, siger hun, så den er ude i Rungstedlund endnu. Så ringer jeg ud, der var Karin Bliksens gamle husholderske i live nu. Og hun fortalte så, at det var den ikke længere, fordi de havde foræret hele sammen til Skov- og Naturstyrelsen. Så ringede jeg til Skov- og Naturstyrelsen, og i telefonen fik jeg så forklaret, at den samling havde de godt, så siger, er der sådan en duehøg, bestemt sted, altså det er en, jeg går efter. Ja, siger hun, jeg kan lige prøve at kigge, fordi vi har ret stor styr på den historie. Så kommer hun tilbage, jeg har en her, siger hun, og der er en lille seddel, der er skrevet på, hvad det er for en, og det gjorde han nemlig lidt med alle sammen. Men nu er så pointen, han har også skrevet positionen, hvor det var skudt, og det var der, skibene stødte sammen. Hallo? Og der hjalp Hans med at lave billeder og baggrund til den, okay, og så fik jeg fat på, lånte vi den, og den fugl, Bad Bird, den står altså over i Sierra nu. Okay. Det er fed historie. Er det skæg? Ja. Det hedder Dampskibsselskabet A/S Tingballa. Tak. Det var den her slået helt stort hul i staven. Ja. Men faktisk, nu kan jeg huske, hvordan jeg malede den. Ja. Nu fortæller, at den har fået sådan en hak ind i staven. Lige præcis, ja. Og den anden var sunken på stedet, ja. Og den anden, eller hvad? Nej, det er Tingballa, og det var nemlig, moderskib, flagskib, og det hed selskabet også, tak. Tingvaller, Vedre og Geysir,
Og, og skulle ikke have trukket sig ud, men trækker sig ud. Ja, så synker den. Og så synker Geisier. Ja. Men Tingvælder bakker hele vejen tilbage til Newfoundland. Okay. Og har nogle få overlever, hvor blandt andet begge kaptajner overlever. Så vi har søforhørt. Mm. Det er helt absurd. Fantastisk, ja. Det er som min gamle morfar, der bliver torpederet i 1917 nord for, nord for Skotland eller andet sted, ikke? I Briderne eller hvad fanden det hedder deroppe omkring. Flot historie. Eller de bliver sprunget i luften, og så sejrer roret til Suderøy på Færøerne, og på vejen samler de en anden Marstal-besætning op, som er blevet torpederet. De er bare blevet holdt i skak, og så er der blevet placeret dynamit ombord, og så er de sprunget lort i luften, ikke? Kæmper jeg hen. Min far eller morfar havde et lidt anstrengt forhold til tyskere efter det der, han sagde, at det var en pirat. Det er også rigtigt. Men så er de ved at gå ned og drukne der lige inden Suderøy. Og hvem hiver dem i land? Hvem hiver min morfar i land? Det gør Jacob Haugård, Jans morfar. Han var havnekaptajn på Suderøy den her. Så han, og det fandt vi ud af, da vi lavede Albatros i 81. Da vi dykkede ned i logbøgerne nede på Marstal Søfartsmuseet, der havde de lært hinanden at kende, og vi havde lært hinanden at kende via Rose, som var stripper i New York, nej, det var hun så i Aarhus. Ja, hun var i Aarhus hernede med min fætter. Ved busstationen hernede. Ja, Anders. 68. Strippede Anders også? Hvad siger du? Strippede Anders også? Nej, dog ikke. Spillede musik til, eller hvad? Jo, det han skulle nok gjort en anden gang, skulle ikke runde. Men det var, der var nogle skægge ting, og det kom så ud af den, da vi havde værksted i Majgade 48, hvor Sef han kommer op og siger, nu skal du se noget sjovt, så giver han mig det første udgave i Aarhus Stiftstidende fra 1793, tror jeg. Hvor den første artikel, der er skrevet af en vist skipper. Heinrich Krull, min tip, et eller andet oldefar, som skriver om, at han er blevet opbragt af kommissarerne under den franske revolution i Marseille, og fortæller om, hvor elendigt det står til dernede, men han kan ikke udtale sig mere derom, da det kan koste ham hovedet. Og så bliver vi og det er så trygt i det første udgave af Aarhus Stiftstidende, den første artikel, der er. Og ved du, hvor det trykkeri lå? Det lå kraftigt med det, hvor vi havde værksted. Det var i det lokale, vi havde vores, vi lavede vores værksted. Sådan er det jo bare. Og så tog vi ned til Søfartsmuseet, så fandt vi ud af, at han måske aldrig komme hjem fra Frankrig. Han er ikke overlevet den fejl. Der var i hvert fald ikke dukket op igen. Og hans kone endte med at begå selvmord ved at drikke petroleum. Det er jeg kunne huske historien. Plus den store nedværdigende ting, det var i familien, at hun havde giftet sig igen med hans lillebror, som kun var en simpel matros. Det var ikke skide godt. Så har vi balladen. Så har vi balladen af. Men på den måde, altså den der måde, historierne, de vikler sig ind i hinanden, ikke? Det er ret utroligt. It's a never ending story, ikke? Altså det er den der med, at man altid møder nogen de mærkeligste steder i verden, som man kender, ikke? At det næsten bliver mere norm, end det ualmindelige, ikke? Det er ret vildt. Men det er sådan nogle, det er jo det, der sker for sådan nogle karma cowboys. Og det er vi jo alle.